Velkommen til din første lektion. For at få bolden i luften skal vi have styr på 3 ting. Grebet, opstillingen og svinget. Vi starter med hænderne. Hold køllen mest i fingrene, ikke i håndfladen. Dine tommelfingre skal ligge afslappet ned langs midten af skaftet. Din opstilling. Bøj let i knæene og læn dig lidt frem, og find balancen midt på foden. Lad armene hænge naturligt ned mod bolden. Så er vi klar til svinget. Svinget handler om rytme, ikke råstyrke. Drej kroppen tilbage og lad køllen gøre arbejdet. Husk at svinge hele vejen igennem, så din mave peger mod målet, når du har ramt bolden. Du skulle gerne have vægten på forreste fod. Svært? Ja, lidt. Tag det roligt i starten. Når fundamentet er på plads, kommer længden og præcisionen helt af sig selv. Øvelse gør mester, og husk, du kan altid booke en træning eller 2 ved en pro i klubben.